I det gule hus Nettesminde bor Gitte. Hun har viet en stor del af sit liv til hunde af racen Bichon Havanese. 6 hunde lever sammen med hende i det lille hus, og for tiden også 7 hvalpe, som flytter hjemmefra om 5 uger. De er blevet mine børn. Jeg behandler dem ikke som børn. Det kan godt være, at mine børn de siger, lidt gør du nok. Men det synes jeg ikke, jeg gør. De er stadigvæk hunde. Men de giver mig det, som mine børn har givet mig. Au! Masser af kærlighed, og de har selvfølgelig også brug for omsorg, og jeg har brug for at give omsorg til nogen. Hapsi gapsi, kom. Jeg kom så tøse. Det var godt. Sådan, pusser. Ja. Yeah. Og så må vi ikke glemme det her, vi har til sidst. Vil du have den? Værsgo. Det vil du ikke, men så vil du gerne. Og der var en mere, der hørte noget. Selvom Gitte elsker sine hunde, så er der også meget at se til. Der er hele tiden noget, der skal tørres op. Både det ene og det andet sted. Vanilla, du skal sige til, når du skal ud, din gris. Du vil være for gammel til det pjat her. Så der skal skiftes et par gange om dagen. Så er hvalpetæpperne færdigvasket i den her omgang. Og så har vi en ny stak. Og når jeg køber vaskepulver, så køber jeg en 4-5 bøtter i gangen. Man må give afkald på en del ting, når man har så mange hunde. Altså, jeg kan heller ikke sådan lige sige, jamen jeg skal nok passe børnebørn, hvis de er syge. Fordi jeg kan ikke tage fra dem sådan 12 timer. Og ferie, det har jeg ikke været på, siden jeg kun havde 2 hunde. Så det savner jeg lidt en gang imellem, men jeg vil ikke bytte. Det vil jeg ikke. Så vil jeg hellere have hundene.